Hej med jer. Det er ved at være ret lang tid siden, at jeg sådan rigtig har lavet noget på YouTube. Jeg lavede noget for et halvt års tid siden på den her kanal, hvor jeg lagde nogle videoer op, fordi jeg tænkte, nu skal jeg rigtig i gang igen med at lave YouTube. Men jeg tog en beslutning på det tidspunkt, om hvis jeg rigtig skulle i gang igen, så skulle det være på engelsk. Og det er ganske enkelt bare fordi, jeg er sådan okay til at snakke engelsk, vil jeg selv sige, og der er bare et meget større publikum. Så mine tanker og de forskellige råd eller ting, jeg kommer til at undersøge, som måske kunne være interessante for folk, de kan bare komme ud til langt flere mennesker, hvis jeg gør det på engelsk. Så det er jeg begyndt på, så jeg starter den her kanal. Jeg kalder mig for Rolsen, fordi at Niels Rytting Olsen er bare umuligt at sige på engelsk for nogen. Så jeg var nødt til ligesom at finde på en eller anden form for navn, og det er så blevet til det her Rolsen. Det er faktisk Martin Melchior, der har givet mig ideen til det navn. Martin Melchior, hvis du ikke ved, hvem han er. Han havde en podcast på et tidspunkt, der hed Martin Melchior 2.0, tror jeg, hvor jeg var med i et af hans afsnit. Og der sagde han til mig, at han troede, fordi på Instagram på det tidspunkt, der hedder Niels R. Olsen, og han troede derfor, at jeg hed Niels Rolsen, så han troede faktisk, at det var mit navn. Og der kan jeg bare huske dengang, da han sagde det, at jeg tænkte, det lyder faktisk ikke så dårligt, det navn. Det kunne godt være, at jeg skulle bruge det på et eller andet tidspunkt ude i fremtiden, hvis jeg gerne vil gå i gang med personlig branding igen. Og det vil jeg gerne nu. Så nu er jeg gået i gang på YouTube, på Facebook, på Instagram igen med at lave content. Jeg prøver på at bare dokumentere de ting, som jeg selv går igennem, og så dele de råd, som jeg selv... Altså dele de ting, jeg selv bruger, og vise i videoer osv., at jeg bruger det, og hvordan jeg bruger det. Så har jeg lavet en podcast også, hvor at jeg bare snakker med folk, som jeg synes er spændende at snakke med. Så podcasten har ikke et emne som sådan, den kommer til at handle om alt muligt. Den episode, der ligger der lige nu, den første episode, der snakker jeg med Valdemar, som er min tidligere ansatte i Saxis, som sagde sit job op i Saxis for at rende rundt i verden, for at rejse rundt i verden og blandt andet arbejde for en dating coach. Og han har lavet alle mulige interessante ting, synes jeg i hvert fald. Han har taget på sådan nogle vipassana meditationsretreats 3 gange, det er sådan 10 dages meditationsretreat, hvor du ikke må snakke med folk, og hvor at du skal meditere 10 timer om dagen og alle sådan nogle ting. Det har han været på 3 gange, og han har arbejdet for en dating coach blandt andet. Han har startet nogle forskellige startups. Lige nu arbejder eller har han et startup sammen med en, hvor de laver noget Amazon, og alle mulige ting. Han er en super spændende person. Han har også været i Peru 4 gange til ayahuasca for eksempel, hvilket jeg også synes er. Det er bare, han er en interessant menneske, så ham vil jeg gerne snakke med. Og vi snakker i afsnittet omkring de gode og de dårlige sider af sådan noget personlig udvikling. Altså mange af de ting, som jeg snakkede om i mine tidligere videoer. Alle de her figurer, som der er i den verden. Tony Robbins og Gary Vaynerchuk og Tom Bilyeu og Tim Ferriss og alle de her andre sådan karakterer, som er i den her verden af personlig udvikling og motivation og sådan nogle ting. Og der snakker vi om, der er både gode sider og der er dårlige sider af at lytte til sådan noget indhold, og hvad er vores personlige erfaringer, og hvad er det for en rejse, som jeg for eksempel har været igennem de sidste par år i forhold til det, og hvordan ser jeg det i forhold til det indhold, jeg nu selv laver. Så det er den ene ting, det er podcasten, den er på Spotify, der er også en separat kanal til det, hvor man kan gå ind og se podcasten som videoform, og så har jeg delt den op i en masse små klip her, så man behøver ikke se det hele, man kan bare gå ind og ligesom se, er der nogle interessante klip, som man gerne vil høre. I forhold til hovedkanalen, Rolsen her, der har jeg, som I vil opdage, hvis I går derind, i lang tid faktisk forsøgte at opbygge en kanal omkring gaming-indhold. Og det var fordi, jeg sad og tænkte, hvis jeg sådan skal starte helt forfra og sige, nu starter YouTube op forfra, jeg starter fra 0, jeg starter på engelsk. Hvad vil jeg rigtig gerne snakke om? Og jeg har rigtig mange forskellige interesser. Jeg interesserer mig for musik og film og bøger og tegneserier og computerspil og sådan nogle ting. Alt sådan noget popkultur interesserer mig vildt meget. Og så er der jo en helt anden side af mig, som er forretning, som er sundhed, som er, hvad skal man kalde sådan noget, spiritualitet i virkeligheden. Sådan noget som meditation og,
og reflektere over sine egne tanker, og kigge ind i sig selv, og lære sig selv at kende og sådan nogle ting. Sådan noget interesserer mig også for. Psykologi, kan man vel i virkeligheden kalde det. Så jeg var sådan lidt, hvad skal jeg vælge at lave en kanal omkring, hvis jeg skulle starte helt forfra, hvis alle muligheder er åbne. Og jeg startede med gaming, fordi det er så kæmpestort et marked. Det bliver bare mere og mere populært, og jeg synes, det er enormt spændende. Jeg synes, det er enormt interessant, hvad der sker inden for gaming. Og jeg kunne bare se, altså hvis du kigger på, hvad for nogle YouTube-kanaler, der klarer sig bedst, altså de største, hvis du tager de største 1% af YouTube-kanaler, ikke? Så er det gaming-kanaler, og så er det kanaler med børneting, børnesange og sådan nogle ting. Så jeg var sådan lidt, jeg går ind i gaming, fordi hvis jeg kan skabe et brand op og en kanal op omkring det, så vil det være sindssygt fedt at arbejde med. Så det har jeg faktisk gået og arbejdet på i lang tid, og har faktisk fået skabt en kanal, som har næsten 1 million visninger, og som har over 3.000 subscribers og sådan noget. Men på den tid så ramte jeg ligesom ind i en mur. Jeg følte ikke, at det var... Jeg kunne ikke holde interessen, ligesom. Det blev ikke ved med at være spændende nok, og det er også... det er svært. Det er meget anderledes, end man skulle tro, det er. Altså, man tænker lidt, når man tænker på at lave en YouTube-kanal omkring gaming, så tænker du blandt andet, det er fedt, fordi du får lov til at bruge en masse tid med at game, som du så kan bruge til at lave noget indhold, så det kan ligesom blive dit job på en eller anden måde. På en eller anden måde bliver du professionel gamer på en eller anden måde ved at lave YouTube-indhold omkring gaming. Men det, jeg fandt ud af, var, at det er meget, meget lidt tid, du egentlig har til faktisk at game. Langt det meste af tiden går med at planlægge, hvad for noget indhold du skal lave, og redigere videoer, og skrive manuskripter, og redigere lyd, lave lydindstillinger, og alt muligt, som ikke har noget at gøre med gaming. Og sådan er det jo at lave YouTube. Altså det kræver rigtig meget andet arbejde, end selve det, du laver videoen omkring. Men derfor så beslutter man simpelthen bare for at lave en kanal, der handler om, hvor jeg bare dokumenterer, altså det er lidt Gary Vaynerchuk's Document Don't Create. Jeg dokumenterer simpelthen bare, hvad jeg laver til hverdag, mine projekter i forhold til at komme i form igen, efter vi har fået Emma, og hvad vi laver i Saxis, og hvad vi laver i Capino, og hvad mine fremtidsplaner er, og hvordan jeg investerer mine penge, og alle sådan nogle ting kommer jeg til at snakke om på den her kanal. Men det foregår alt sammen på engelsk. Så hvis at du godt kunne tænke dig at følge med i det, så lægger jeg et link hernede i beskrivelsen til kanalen, og også til den anden, til podcastkanalen. Og så kan du følge med på Instagram og på Facebook, og det er sådan set det. Det er sådan set kanalerne, jeg bruger. Fordi der opdaterer dagligt med forskellige ting, jeg går og tænker over, eller ting, jeg har lært, eller nogle af de her videoer, jeg går og laver, den deler jeg også på Facebook blandt andet. Så det er det. Vi ses over på den anden kanal.